Så er vi klar til vores første hjemmekamp her i 2. division. Og vores modstander det er Aarhus Fremad. Aarhus Fremad er nok en af de store favoritter til at ligge i top 3 i år. Og personligt tror jeg faktisk, at det er dem, der ender med at rykke op i 1. division. Holdet det er et rigtig godt hold med en masse dygtige spillere i alle kæder. Både lidt unge og lidt gamle. Og så har de et rigtig godt trænerteam omkring sig. Og selv, vi er egentlig spillemæssigt kommet godt fra start. Jeg synes pointmæssigt kunne det godt have været lidt bedre. Men spillerne de arbejder rigtig godt til træning, og jeg er sikker på, at vi nok skal få et godt resultat med hjem efter i dag. Eller lørdagens kamp. Det der gælder om for os, det er selvfølgelig, at vi skal vide, hvad vi er gode til. Og vi ved også godt, hvad vores Fremad er gode til. Jeg har set dem allerede 2 gange. Og derfor så har jeg også en plan om, hvordan vi kan slå dem. Men den holder jeg selvfølgelig lidt for mig selv. Men vi tror på, at der kommer mange mennesker i skoven, så skal du ned se kampen, så tager at komme i god tid. Der er gode pølser dernede, og vi tror faktisk også, at vejret det bliver rigtig godt. Så jeg håber, du kommer ud på stadion, støtter det lokale hold, og så håber vi på 3 point.